Velkommen til Bøger på Øen på Øens TV. Vi er taget til Arnagård, og det plejer jo at være sådan, at når vi er på Arnagård, så er det fordi, vi skal se på malerier. Men Kenneth Jeneser, som har Arnagård og galleriet og selv er kunstner, han er jo også forfatter og skribent. Og derfor er vi her i dag, fordi vi skal tale om den her bog, der er udkommet for nylig, som hedder Spiritualisme. Og tak fordi vi måtte komme, Kenneth. Jo, i din absolut. smukke gård her. Og også tak for dejlig kaffe. Ja. Du laver jo en fantastisk god kop kaffe. Og kaffen har faktisk også en betydning i den her bog. Absolut. Ja. Absolut. Hvordan er en god kop kaffe og begrebet spiritualisme forbundet? Jamen, jeg tænkte nok, altså, fordi det er også lidt tricky et eller andet sted. Ej, det er nogle stemninger. Jeg tror, hvis man starter et sted fra at tale om, hvornår er en stemning bedst til for eksempel med en notesbog og så skrive nogle tanker og så videre. Der har jeg det allerbedst tidligt, fra tidlig om morgenen, 7-8 stykker deromkring, nogle gange meget tidligt, og så op af formiddagen til middag. Ikke? Og der er faktisk sådan et fantastisk tidsrum, hvor det er ligesom verden, den er ryddet, fordi at nu har jeg mulighed også for, på grund af mit liv, på grund af mit job og mine muligheder for at leve på den måde, så har jeg den mulighed igen til at kunne træde et skridt tilbage og sidde og lave de her notater. Så derfor så er det meget betydningsfuldt for ikke alene den bog, men faktisk at de andre bøger også som sådan. Ikke? Der ligger en lille stak der, ja. Og før vi går ind i den her spiritualisme, som udkom i 2018, så synes jeg lige, vi skal kigge på nogle af de andre bøger. Ja, her har vi Europadrøm, som så er endnu et par år ældre, som udkom før spiritualisme. Og faktisk var den planlagt til 2000 eller ja, og 19, men så nåede den ikke lige at komme med i trykningsprocessen. Så altså den her så den er 3 år ned i tiden igen. Ja. Lige vil se det, ikke? Og den hedder Europadrøm. Mindet, kunst og æstetik. Ja. Og den er en meget lille hurtigkørende lommebog, kan man sige. Og de er ment til, at man skal kunne have dem i rygsækken, i tasken osv. Det er derfor, de har de her formater. Ja, de har de her kvadratiske forvoksede pixiebog, som sådan. Ikke? Ja. Og den handler så om kunst og æstetik. Hvad er begrebet æstetik? Ja. Fordi det er noget med omkring den europæiske kunstscene. Hvad skete der med den europæiske kunst? Hvad er det her med det æstetiske? Hvad er smukt? For eksempel, hvad er smukt, hvad er dybt, hvad er godt, hvad er rigtigt. Og så den her spiritualismen, den har jo faktisk det andet begreb, hvad er rigtigt med sjælen, hvad er der noget, der hedder sjæl, eller hvordan hænger det sammen med det her. Ja. Og det her spørger egentlig, er der noget, der hedder kunst, og hvordan kan vi egentlig bedømme det, der hedder kunst. Ikke? Og så den der måde, at ting er på med os mennesker, det er jo, vi er lidt usikre på, hvordan vi skal bedømme de her ting. Ikke? Oh. Og hvad gør vi? Bogen helt ned tilbage i tiden her, den er så endnu ældre, flere år tilbage, Petrarkas hemmelighed. Og den handler så faktisk om, hvordan man erkender som menneske. Det med erkendelsesprocessen. Hvordan mener vi at kunne vide, at vi tænker på den rigtige måde, kan man sige. Erkendelsesfilosofi. Ja. Og det er også derfor, jeg er så glad for, at Crusoe forlag, mit eget lille forlag, er etableret, fordi det er vel nok, muligvis ja, det mindste eksistensfilosofiske forlag på øen i hvert fald. Ikke? Og det har været en drøm i mange år, ja, at lave det her fuldstændig egensindige lille forlag med sådan nogle små bøger, altså store bøger i temamæssigt, ja, men komprimeret. Ja. Hvornår startede du det forlag? Altså, jeg eksperimenterede her og fik hjælp fra Stockholm i Leo-forlag, og det lille forlag, Cruiser-forlag, begyndte så helt tilbage i slut 90'erne faktisk, ikke? Jo. Op mod år 2000-2001 osv. Og det er derfor, altså, man går med en idé om, at en dag, når jeg så bliver ældre, endnu ældre en dag, så kunne jeg godt tænke mig at have mit lille forlag, og så faktisk sådan vælge nogle forskellige, også lyrik, altså forskellige dejlige sådan ting, der lige kunne passe ind i den her stemning. Og så udgive
Forskellige mennesker. Ja, altså, også andre end dig selv. Også andre end, jamen altså, det, ja. Nu var det bare starten, ja, som sådan. Ikke? Nu sagde du før, den der med det kvadratiske format, sagde du pixiebog, men det har jo noget andet liks, kan man sige, ikke? Og Petrakas hemmelighed, det kunne, ja, det kunne også være sådan en gotisk krimi, han har sagt. Det kunne det også. Titelmæssigt. Men kræver det, at man så ved, hvem Petraka er, og kan få at kunne følge med i det dine får, betragtninger. Ja, men det får man at vide, altså undervejs. Men jeg sørger for altid, det er det, der hedder vidensbøger, kalder man det. Ikke? Og der skal man sørge for, hvis man kaster sig ud i sådan nogle projekter, og fortælle folk, altså for det første selvfølgelig, tredobbelt tjekke dine informationer, ikke? Men at fortælle folk, hvor du vil hen, og hvad det er, det går ud på. Fordi det der med name dropping, den er for dum nogle gange. Ikke? Ja. Der kan man godt brænde fingrene for at sige det helt konkret. Ikke? Der er jo en del navne også i spiritualisme, men det vender vi tilbage der til. Men skal vi lige kigge på den sidste, du har med på, den sidste, på cafébordet her? Ja, meget stolt af. Sammen med min kære ven og medforfatter her også jo. Det er 17 års road story. Hold op. Der handler om den gotiske folkevandring, som dybest set starter inden vikingerne, altså vi er meget langt tilbage i tiden. Og der taler man om, hvordan at fra Skandinavien, der kommer en stor bølge af mennesker, der tager ud. Altså at der kommer en lang, lang folkevandring, der starter. Og et sted i den bog, der kommer vi til Roms fald. Eller det er en lang periode, hvor over er, man kan sige, Rom smuldrer. Men der kommer man pludselig til Rom. Og det vil sige, det inspirerer mig utroligt dybt til at faktisk ville tilbage til Rom. Og nu var vi så heldige. Udgangspunktet kaffemæssigt starter jo bogen med en morgenkaffe på en vidunderlig lille gade i Rom i nærheden af Termini, den store togstation, hvor vi så bor en lille... en lidt lettere struktureret gammel præstebolig op i nærheden af en gammel kirke og lukket inde i sådan en slags labyrint, et gammelt atrium på en eller anden måde. Ikke? Og så starter hele den her idé med, det er vinter, og vi er egentlig på julebesøg, og hos Jans familie skal vi ned osv. Og så derfra, så pludselig får jeg den her idé om, det kunne jo være her situationen var, til at begynde på en bog om det spirituelle. Ikke? Og hvorfor skal det være en bog om spiritualisme? Jamen det var også det var sådan set også en slags tankegang, skitse og drøm, der havde ligget. Jeg mener, vi er i en tid, hvor vi er meget usikre på os mennesker. Nu har vi fået taget livet af Gud, som vi siger så stolt, ikke? Altså, og fred være med Nietzsche, men altså, tingene går jo ud på, at vi faktisk kun har vores videnskab efterhånden til at fordybe os og gøre os større erkendelsesmæssigt. Det er som om, at vi står lidt og vakler. Kan vi klare det? Vi er kun os selv. Vi har ikke nogen af de her, man kan sige, i ældre tid, der havde man et gigantisk hierarki af forskellige besjæligheder. Ikke? Og det vil sige, at man havde en form for tankegang omkring, alt liv er besjælet på en eller anden måde. Så der var egentlig utrolig stor aktivitet omkring en. Ikke? Det prøver vi på at genopleve i dag. For eksempel ved klimadebat, naturen, og altså prøve at redde tingene og kære for tingene osv. Ikke? Men nu siger du, at det hele er blevet sådan noget, vi kan måle og veje, og vi har skaffet os af med Gud. Men der er jo meget gang i hele sådan noget New Age. Hvor man taler om at være spirituel. Og der er jo ikke en... Der er næsten ikke en især kvinde med respekt for sig selv, som ikke dyrker yoga og meditation. Og som ligesom laver sin egen lille... Hvad de tror på, han har sagt, ikke? Men det er jo ikke det ærne, at du er ude i. Nej, heller ikke. Den er jo en kompleks lille bog, fordi den faktisk gerne vil undersøge. Det er en undersøgelsesbog, og den har ikke nogen forklaring på, hvad der er den rigtige
måde eller den rigtige indsigt. Jeg tager og simpelthen begynder at undersøge nogle forskellige muligheder. Og der ligger der jo altså også, altså i vores tid, man kan jo godt forstå det på grund af den ekstremisme, der har været og er i stor i allerhøjeste grad, en religionstræthed, ligesom der er en træthed, en irritation over forskellige momenter, der sker med hensyn til tro og ikke tro og fanatisme osv. Og det er jo altid svært at tale om religion, fordi man behøver nødvendigvis ikke at være religiøs for at være religionsforsker eller interesseret på den måde. Vel? Og det samme med alle mulige andre retninger. Da jeg så begyndte at fordybe mig i materialet, så er der jo så masser af virvler, der griber ind i hinanden. Ikke? Prøv lige, vi skal lige snakke om, hvordan den er bygget op, den her bog. Ja, fordi altså du starter, vi er nede i Rom, og du får idéen dernede, ja. Det beskriver du, fordi undervejs beskriver du også, ligesom, hvordan det går med dine tanker og idéer om at skrive bog. Exakt. Altså, så det er sådan set en bog i bogen, der ja. Bliver skabt. Ikke? Ja. Så du har den er en skal, en rammefortælling, ja. Hvor at vi er i Rom, min hustru og jeg, og holder utrolig meget af det, og vi overvintrer så langt vi kan. Så kommer der også noget økonomi ind i det. Vi er nødt til at tage tilbage igen, og fordi vi skal tilbage til gården her før, og der skal ske ting, jeg skal kalke, tjære, der skal graves have. Ja. Altså, at man kan ikke bare leve derude. Vel? Og det, der så sker, er at i begyndelsen af bogen, der får jeg den idé, at jeg vil gå ind ned ved siden af Pantheon, som jo er i Rom, den, man kan sige, hellige sted, dedikeret til alle guder. Så det er ligesom til alt guddommeligt. Ikke? Der ligger en lille bogforretning med håndlavede bøger, papir osv. lige nede ved siden af Pantheon, en lille bitte smøge, man går ned. Og så bag ved den her gigantiske ryg af den her bygning, der går du så ind i den her meget gamle, eller rimelig gamle, ikke? Tilbage omkring 1910-12 stykker. Ikke? Så altså, det er noget med, at du træder ind, og så køber jeg sådan en håndindbundet, håndlavet lille læderbog, og så har jeg min fyldepind, fordi jeg vil ikke gøre det på computer, ja. Fordi jeg har den her lidt måske romantiske eller altmodiske måde at attackere tingene på nogle gange. Og så begynder jeg at sidde og skrive. Så tænker jeg, hvis nu jeg laver 100 paragrafer omkring tilnærmelsen eller undersøgelsen af, hvad er spiritualitet for at lede efter en sjæl et eller andet sted, ikke? Så vil jeg så lige rette dig din egen bog, fordi på det tidspunkt ved du ikke, at du vil lave 100. Nej, det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af senere. men det er jo så lidt sjovt, fordi der kommer så, altså det er jo ikke en bog med bøger med billeder i, selvom at vi går rundt i Rom. Nej. Også, men du vælger så og i starten laver du dine små paragrafer ja. med romertal. Nu er du jo også i Rom. Det er jo i Rom. Ja. Og her det er sådan allerførst her og så skriver du arbejdstitel Sanctum. Ja. Det var sanctum, det var, hvad der faldt ind. Det hellige, kan man sige. Det hellige sted, eller det hellige. Ja. Og det er jo også meget konkret, fordi I kan simpelthen høre kirken, den katolske kirke, inde i jeres lejlighed. Ja. Ja. Men der kommer så de her paragrafer, som jo også, man skal helst være lidt vågen for at følge med, synes jeg. Ikke? Altså, det er jo. Altså. Og der er også noter, og du henviser til mange af de store tænkere også i løbet af bogen, ja, ikke? Også det. Så holder du en pause på et tidspunkt, og så synes du, når du kommer hjem, så må du hellere så bruge... Så går det i gang igen, ja. Ja, men så bruger du... Så bruger, du, så bruger jeg almindelige tal, fordi det vil være arabisk. På en eller anden sær måde... jeg ved ikke, pludselig oppe i haven her, der fandt jeg ud af, at det skal være almindelige tal, som vi kender det. Ja. Fordi det romerske tal, det hører til Rom, kan man sige. Ikke? Jo. Men det, der så sker, det er jo også, at jeg bliver klogere, og jeg samtidig så undersøger jeg også de italienske sprog, så meget jeg kan. Ikke? Ja. Jeg får sådan nogle forskellige... Kan du tale italiensk? Nej, ikke på den måde, som man gerne skulle kunne tale. Men du forstår... Jeg forstod mere og mere og forstår nu, altså læseligt, ikke? Okay. På den måde. Ja.
Ja, fordi du er også på biblioteket. Der tænker jeg nemlig på, at jeg tænker, alle de bøger der, er de på italiensk? Nej, det er familien De Vitas bibliotek, ja, okay. som de tilfældig, ja. Altså tilfældigvis jo har en enorm stor bogsamling. Ja. Og der har jeg så taget den frihed med deres tilladelse, og så sige, jeg har også puttet et par bøger ind selv, ja. Som jeg så ligesom går hen og tager i deres bibliotek, kan man sige, for at få forklaringen konkret. Ikke? Og det er jo for at vise, hvor gammel den her søgen er. Altså netop den her søgen efter det sjælelige i tilværelsen og komme til bunds i det osv., er jo noget, der har været måske, altså lige så gammel som mennesket selv. Ja. Altså vil jeg i hvert fald våge at påstå, ikke? Og så tager du nogle af de store tænkere ind, Goethe og Dante. Ja, altså Dante der kommer nogle forskellige, altså jeg støder ned i blandt andet her en Jakob Bøhme, og holder på ham, så går jeg gamle Swedenborg, svenskeren her også, som altså det, og så læser ind og ligesom arbejder med det, ikke? Hvor jeg prøver på at tænke på, altså den danske Martinus bliver også nævnt, ja, ikke? Som der jo har været stor interesse for her på Bornholm. Ja, jeg så netop op på biblioteket, var det nogle plancher og så videre, og kender jo nogle af mine gode venner, er jo også studeret ind i det, ikke? Og så tænker jeg på, hvordan gør man det her? Fordi jeg læste jo og læste, men det er jo ikke nok med at læse, du er jo også nødt til at filosofere lidt undervejs selv, ikke? Så derfor at vælge ud. Ja, og altså, vælge ud. Ja. Der var jo tonsvis. Og jeg fandt altså Christosomos, jeg fandt jo altså den græske kirkefader. Altså jeg fandt jo ned i nogle afgrunde rundt omkring og nogle meget meget obskure tekster også, hvor jeg forsøgte kabbalisternes tekster og det gamle Egypten, altså og buddhister og altså der var jo tonsvis af muligheder og indfaldsvinkler, ikke? Og til sidst så bliver det jo også så skjult næsten for sig selv, ikke? Så man virvles rundt i det her univers, den her søgen, vil jeg sige. Ikke? Har du noget, som du har lyst til at læse op for os? Nej, jeg har kigget på nogle stykker og så videre, men jeg har her til morgen faktisk, så har jeg understreget sådan nogle ting, men så tænker jeg, det er nok ikke den måde, at bogen er på, fordi du selvfølgelig vil du kunne dykke ned i, hvor du har lyst. Ja. Men lige den her bog kan både være en opslagsbog, men den er allerbedst, hvis man faktisk begynder fra en ende af, og så går den vej, ligesom bogen gør. Ja? Ja. Fordi det blev mit dogme, kan man sige, at det her skulle være en bog, der bevægede sig stille og roligt, vandrer afsted. Ikke? Og det er en vandringsbog, vil jeg kalde det, fordi vi går meget rundt i Rom, jeg er meget her i Rom og så videre, og altså den vandrer hele tiden, den er på vej, kan man sige. Ikke? Men den følger jo også, der er jo også noget årstidernes skiften i nemlig, den, ikke? Fordi I kommer tilbage her til gården, som du kalder den. Det er jo ikke, der er jo ikke sådan stednavne på, og de sydlige haver. Ja, det er de sydlige haver. Ja, men så du filosoferer også noget om årstidernes skiften i forhold til også til naturens broen og død. Jamen netop, fordi det har pludselig noget at gøre med, det bliver jo også jul her. Ja. Det når det jo at gøre, og vi kan ikke komme tilbage til Rom. Det er jo faktisk fordi, at paven dengang for de her snart 3-4 år siden, han sagde, at det var et pilgrimsår. Og det var kun det tredje pilgrimsår, tror jeg, i kirkens historie. Og det ville han have, fordi at verden den var i sådan en oprør, så vi havde brug for noget bod på en eller anden måde. Og det var mens vi var dernede, og så var det slog mig, det kunne jo være fint at bruge det der pilgrimsår til faktisk at tage en anden pilgrimsvandring. Og det er derfor, den så kommer til at hedde en anden pilgrimsvandring, som undertitel også. Ikke? Og den foregår så faktisk, men den kan ikke foregå på et år, fordi vi når ikke at komme tilbage, så derfor så er vi her i stedet for. Ja. Og selvom at du at du måske udgangspunktet for inspirationen er katolicismen, i og med at du befinder dig i Rom, det så kan, er det jo ikke så det er jo ikke en vandring i hverken den kristne kirke eller specielt katolicismen, nej, fordi du inddrager så mange ting, og du kommer heller ikke med færdige løsninger og svar. Men den undersøger
katolicismen, fordi i forhold til protestantismen og så videre, ikke? Fordi katolicismen har jo altid haft den her lidt mystiske tiltrækningskraft, for der er så mange ritualer bevaret. Så kan man så være uenig om rigtig mange ting omkring katolske præster, og det skal vi ikke sådan lige ind i. Det er ikke det, der er andet. Men jeg prøver at undersøge den her store moderskikkelse, Maria. Ja. Fordi jeg finder hende igen i Grækenland, jeg finder hende ude i Syrien, jeg finder hende rundt omkring i Indien, jeg finder hende alle mulige steder i gamle trosretninger, hvor den store Kubaba, den store moderskikkelse, ikke? Altså, og der er jo nævnt hele, altså alle historiske oprids, som man kan hænge med, kan man sige. Ja. Men så pludselig så opdager jeg, at den moderskikkelse, som er Maria, Jomfru Maria, og det er jo Vor Frue, ikke? Ja. Og det vil sige, at hun optræder alle mulige steder, og så kommer jeg langt tilbage til faktisk hele Gaia-teorien med jorden som det store levende, fødende væsen, kan man sige, ikke? Og så er vi tilbage i årstiderne og årstidernes vigtighed, fordi at hvis du så pludselig har en tro på landbruget, det gamle landbrug, altså man bad til, ofrede til guderne, fordi at høsten skulle lykkes, ikke? I dag der åbner vi bare for vandet, men altså det var ikke alle steder, der var vand. Du kunne ikke overleve, hvis du ikke, du måtte bede til nogen om at hjælpe dig. I dag ringer vi til kommunen, og der kommer alligevel ikke svar, men altså på den måde set. Ikke? Så derfor så pludselig så bliver det den her frugtbarhedskult, som måske er den første religion i menneskehedens historie. Overhovedet, uanset hvor du er henne, så er det frugtbarhedskulten. Og der, nu snakkede du også i starten her om de der lag, der er i Rom. Altså det er ikke ret langt siden, jeg så i tv, at de var på besøg, og så var der en eller anden, altså det var en almindelig café, og så nede i kælderen, så var der sådan nogle af de der, det var helt fantastisk, ikke? Ja. Men altså, men du vender tilbage til Bornholm, men her har vi jo faktisk også, altså lag, det vælter jo op af jorden med lag fra forskellige tidsalder og sådan noget, ikke? Også, ja. Og der, men du har været nødt til at begrænse dig selv, og du laver begrænsning med, at de 100 paragrafer, så skal det stoppe, ikke? Men hvad med, er det noget, du har tænkt dig at fortsætte? Altså, det er jo min vej, kan man sige, frem, fordi altså, jeg prøver jo ligesom alle andre at finde en stemme på en eller anden måde, og der tror jeg, at det passer mig utrolig godt med de såkaldte vidensbøger, eller en form for blanding af aktuelt liv, levet liv, levnedsbeskrivelse og så viden, der ligesom blandes eller væves ind i på en eller anden måde, så du også bliver oplyst undervejs, ikke? Jeg er ikke en romanforfatter, og jeg elsker lyrik og poesi, ja, ikke? Og så videre, men jeg er ikke på den måde fiktiv. Jeg vil gerne have, at ting sker i virkeligheden, faktisk. Når du så selv udgiver det, så er du heller ikke nogen redaktør på. Altså, du er din egen redaktør? Altså, jeg har haft korrekturlæsning konkret, og så har jeg haft ombrydning af bogen, som det hedder, inden den skal trykkes. Så der bliver der også lavet korrekturer igen, ikke? Men du har ikke nogen redaktør på det indholdsmæssigt? Altså, det indholdsmæssigt, der er jeg min egen redaktør. Der er du suveræn, din absolut egen redaktør. Ja. Helt konkret. Men det kan jo være svært en gang imellem også, at netop altså, i forhold til begrænsningen, eller... Jo. Altså, og af... At der, altså, der ikke sidder nogen og siger, at du skulle du ikke lige skære lidt der, det er eller få lidt til sandt, der, ikke? Det er sandt. Men altså, jeg er så heldig, at jeg har fået på alle tre bøger faktisk to lektørudtalelser på Petrarkas Hemmelighed, og så lektørudtalelser på alle de andre, eller de andre to. Og det vil sige, at på alle tre bøger er det jo blevet bedømt i hvert fald til indkøb til de danske biblioteker, så man kan gå ud og låne den, bestille den på biblioteket allerede nu. Ja. Ikke? Og så er det ved at binde den ind og lave den fin og det hele, så man kan låne den med hjem. Så altså, uanset om man så kan sige, jeg laver et mikrooplag. Det er jo ikke noget med, jeg sidder jo ikke inde med tusinder af bøger. Og det er jo min egen, til min egen lyst, og det er min egen glæde, der ligger i det og stolt. Det er et stykke kunst. Jeg synes også, den har altså en kunstnerisk værdi, som sådan en lille tæt pakke. Ikke? Altså, og det er jo ikke nogen overskudsforretning, og det er en tilsætning langt hen ad vejen. Men så vil jeg jo så bruge begrebet den sjælslige
vældighed, der ligger i den tilfredsstillelse. Ikke? Den, ligesom det, den form for, at man løfter sig en lille bitte smule fra jorden, helt privat, inde i sig selv. Ikke? Og bliver lidt lettere, når man så endelig får lavet det her, og processen er fuldbyrdet, ja, og det er færdigt, og det er gjort. Holder din bog i hånden. Ja, og jeg sidder med den. Det er ligesom et maleri. Ja. Altså, nu har jeg jo de her to kunstretninger. Ja. Og begge retninger virker heldigvis, og tak guderne for det. Men altså, og det er jo noget med den tilfredsstillelse, at det er nogle gange at lave det, se det, og så få det færdigt gjort, og så sende det ud i livet, ikke? Den er lidt ubeskrivelig, hvis man ikke måske selv rumler med noget. Og det behøver ikke at være kunst, det kan være det kreative sind som sådan. Ikke? Sådan noget som målgruppe, og hvem skal læse den og sådan noget, har du det med overhovedet, når du skriver? Nej, det har jeg faktisk ikke, fordi jeg har fået reaktioner fra mange vinkler og aldersgrupper. Man skal jo nok have læst et par bøger, et par andre bøger. Altså, man kan sige, at man skal måske have været der et stykke tid og have læst lidt bøger og have vide lidt om forskellige områder. Det vil gøre det nemmere i hvert fald, ikke? Ja. Men jeg har prøvet med vilje at skrive den forståeligt. Altså, en af de store, fin ros og kritik fik jeg fra netop Lars Holger Holm her, da han havde læst den. Så sagde han, at det må lykkedes på den måde, han havde set det med, at den kommunikerede et meget komplekst emne, meget besværligt emne, meget, man kunne virkelig falde i nogle meget store huller der. Ikke? Ja. Og så var der forskellige ting, han var utilfreds med, og det skal der være. Altså altid, altid. Ja, ja. Men den der måde med, hvis man kunne lykkes med at kommunikere det her store, vildt voksende emne til, at man kan sige, rimelig, alle kunne forstå det, ikke? Jo. Så det var en af mine opgaver, synes jeg, det var, ikke? Altså. Det kunne måske også inspirere. Altså, du tager jo fat i, altså selvfølgelig sjælen, som du har nævnt selv nogle gange, men også altså virkelig sådan svært håndgribelige begreber, som vi måske ikke går og tænker på til daglig, så det kunne altså måske også inspirere til, at vi kunne tale med hinanden. Også det. Altså helst gerne. Om nogle af de områder. Altså, det er jo også fordi, vi lever i, på mange måder, har levet og lever i en meget sær periode i vores civilisationshistorie. Vi lever også i den menneskelige tidsalder, for øvrigt. Og vi har en civilisationshistorie, der rækker 6.000 år tilbage, siger man cirka. Ikke? Og det vil sige, at nu pludselig er vi i den her epoke, hvor at der hersker utrolige forskelle rundt omkring igen, senmiddelalderligt næsten, ikke? Feudalt, altså meget rige, sindssygt rige mennesker og sindssygt fattige mennesker. Ja. Ikke? Samtidig så har vi jo flygtningestrømme, og folk bevæger sig som aldrig før, og søger tilflugt, og søger ud, og søger bort. Og historien gentager sig selv, absolut, men vi er i det en anden tid, fordi vi har et verdensomspændende kommunikationsnet. Så vi er i den her meget forvirrede tid, hvor alle har kontakt med hinanden altid og hele tiden. Og vi begynder at få nye, man kan sige, sygdomme, almindelige civilisationssygdomme, kommunikationssygdomme, fordi folk de får tics, hvis de ikke kan nå deres telefon eller computer eller et eller andet, eller der ikke er noget signal. Det er den værste straf, man kan udsætte nogle mennesker for, ikke? Og det er jo der, at vi skal passe på måske, fordi det er som om, at vi har puttet hele vores tro ind i computeren, ind i the World Wide Web. Ikke? Kenneth, det bliver de sidste ord, fordi tiden iler, når man er i godt selskab. Ja, men og det kan jo så netop være en opfordring til at huske også at læse bøger og beskæftige sig med sjælens tilstand. Så det har været meget, meget spændende at være her i din smukke gård, så tak for det. Tak skal I have. Og tak fordi at I fulgte med her, den her særlige udgave af Bøger på Øen, hvor at vi har talt om spiritualisme, og der er jo kun
en måde at lære det bedre at kende, det er selv at læse bogen. Og så kan man komme en tur til Arnager samtidig og kigge på Arnagergård. Så tak fordi I fulgte med, og vi vender selvfølgelig tilbage med mange forskellige slags bøger i Bøger på Øen. Og I kan finde alle programmerne på YouTube. Tak for denne gang.